Velkommen til denne fremlæggelse om ulighed. Fra 2003 til 2013 der er den rigeste tiendedel af danskerne blevet 29% rigere, og i samme omgang er den fattigste tiendedel blevet 1% fattigere. Det var der en undersøgelse og analyse fra Arbejderbevægelsens Erhvervsråd, som fastslog, og i samme undersøgelse der fastslog de, at ulighed det var et stigende problem. I 2011 der udtalte Lars Løkke sig på talerstolen i FN, at Danmark de var klar til at gøre sin del. Men siden da har der ikke rigtig været nogen handling bag ordene, og der har været rigtig stor forskel mellem de sagte ord og de egentlige handlinger og reformer, der er blevet vedtaget. Regeringen de prioriterer fortsat billigere biler og topskattelettelser, på trods af både Lars Løkkes udtalelser og det faktum, at ulighed der har rigtig stor indflydelse både på et lands økonomi og vækst og samfundskraft. Så derfor, hvordan bekæmpes uligheden, og hvorfor er det ikke en topprioritet hos regeringen? Og derudover vil jeg komme ind på disse 3 underspørgsmål. Først og fremmest vil jeg snakke om, hvilke ulighedsfaktorer der findes, og hvad en Gini-koefficient er. Gini-koefficienten, det er en model, eller en koefficient, som ligesom kan måle ulighed i indkomstfordeling. Så hvis en Gini-koefficient for et land er rigtig stort, så vil det sige, at der er rigtig stor ulighed, altså stor forskel mellem, hvor meget de rigeste tjener, og hvor lidt de fattigste får. Og jo tættere den er på 0, desto mere fordelingen lige. Det vil sige en Gini-koefficient på 0 eksempelvis. Det vil så betyde, at alle havde lige mange penge. Derudover så regner man med sådan 6 ulighedsfaktorer. Der er den økonomiske ulighed, og det ligger lidt i ordet. Det er sådan størrelsen på en persons eller families indkomst, altså hvor mange penge de tjener. Så er der de kulturelle ressourcer, som man plejer at sige er viden, uddannelse og information. Det handler sådan meget om, hvordan man begår sig socialt, og om man sådan fungerer i sociale sammenhænge, og man har de menneskelige kompetencer, der skal til, så at sige. Så er der arbejdsmarkedstilknytning, og det handler om vi har en arbejdsmarkedstilknytning, altså om vi har et arbejde først og fremmest, men også i hvilket omfang den er sådan stabil. Det kan være, at man måske kun har et arbejde en måned en gang imellem, fordi man hjælper til med nogle jordbærplanter, så er man ikke en særlig stabil arbejdsmarkedstilknytning, og det kan betyde noget for ens ulighed. Så her er der noget med netværk, altså hvor stærkt ens netværk er, hvor mange venner har man, og hvor mange tråde kan man trække i, hvis man eksempelvis skal have et nyt arbejde. Så er der stabilitet i familien. Ustabilitet eller ustabile vilkår kunne eksempelvis være, hvis der har været skilsmisse eller sådan noget. Og det kan også godt betyde noget for ens fremtidige liv og ulighed. Og til slut så er der helbred, hvor man sådan regner med nogle kramfaktorer, kostrygning, alkohol og motion. Og der er lavet undersøgelser for, at de faktisk alle sammen er ulighedsskabende faktorer, eksempelvis hvis man har et alt for højt alkoholforbrug, eller ikke dyrker nok motion. Jeps. Så hvordan har denne udvikling af ulighed i Danmark ændret sig inden for de seneste 10 år, og hvad kan denne udvikling skyldes? Først og fremmest så kan vi se, at Danmark stadig er generelt meget lige land. Vi ligger stadig sådan i den gode ende i Europa, eller i verden, undskyld. Men der kan også se, at der er tendens til især økonomisk ulighed. I Danmarks Statistik de har lavet en undersøgelse i 2011, der viste, at Danmark fra 2004, der lå vi på en Gini-koefficient, der hedder 24,5, og den var så blevet 28 i 2011. Så det var altså en relativt markant stigning. Desuden så kan vi se, at Danmark er gået fra at være det mest lige land i Europa, til at blive nummer 14, hvilket giver os en solid midterplads. Desuden vil jeg gerne lige fastslå, at det altså er et velkomment faktum, at uligheden det har rigtig mange negative konsekvenser for den enkelte og for landet. Og der er rigtig mange sådan store organisationer, der også har været ude og advare imod for meget ulighed i et land. Så selv om det er et problem, og vi også godt ved det, hvorfor kan det så være, at vi alligevel har haft denne udvikling i Danmark? Først og fremmest så er der noget med, at vi har kæmpet rigtig meget for, at alle skal have lige muligheder for at skabe sig sit liv, som de gerne vil have. Og det peger bilag 5 så på, for eksempel at det har skubbet det fordelingspolitiske aspekt i baggrunden. De mener i bilag 5, at det er rigtig vigtigt, at vi også sådan, ulighed bliver bekæmpet på roden, hvilket vil sige, at man ligesom giver måske noget ekstra økonomisk støtte til dem, der er i risiko for at ellers opleve rigtig stor ulighed i deres liv. I stedet for bare hele tiden at sådan forbedre skolen og gøre det på den måde, så er det rigtig vigtigt at give nogle direkte tilskud for at bekæmpe uligheden. Desuden så snakker man om reformernes tid. Der har været rigtig mange reformer her for tiden, eller inden for de seneste 10 år, og alle de her reformer,
den kan man så, eller ikke alle reformerne, mange af reformerne kan man se, har haft rigtig stor betydning for uligheden i Danmark. Så som eksempelvis den højere topskatgrænse, som det blev indført, og dagpengereformen, hvor der hele tiden bliver pillet ved det, og sådan, hvor mange penge man nu må få. Og egentlig også både integrationsydelsen og så videre. Det kommer jeg ind på senere. Man kan se, at der har været blå regering i de seneste 16 år, så siden år 2000. I 12 ud af de år har der været blå regering, og det har også haft rigtig, rigtig stor betydning for den ulighed, vi har. Fordi blå partier jo er lidt mere liberalistiske og mener, at hver mand er sin egen lykkesmed, og derfor har det ikke stået lige så højt på listen over ting, der skulle gøres, så ligesom at fordele goderne blandt borgerne hos dem. I 2016 der vedtog Venstre-regeringen så finansloven, så det dækkede både over udvidelsen af integrationsydelsen, kontanthjælpsloftet, håndværkerfradraget, sænkelsen af registreringsafgiften på dyre biler, fastfrysning af grundskylden og 225 timers reglen. Og alle disse ting er noget, der ansås at skabe mere ulighed, fordi de igen, for eksempel det med sænkelsen af registreringsafgiften på dyre biler, det indebærer ligesom også, at du har råd til en dyre bil. Så det her ting, det er noget, der rammer dem, der i forvejen har meget lidt, og kommer dem, der har ret meget til gode. Desuden så tillægger den blå regering heller ikke uligheden stor betydning. Så en pave, han formulerer det i samme bilag 1. For mig handler det om, hvordan samfundet tager sig af de mest udsatte grupper. Det er det, jeg synes, man skal måles på. Ikke hvad forskellen er for den, der har mindst, til den, der har mest. Og jeg går ud og kritiserer nogle af de målbare løsninger, som vi som har lavet. F.eks. Gini-koefficienten, der siger, hvor meget økonomisk ulighed der er i et land. For ham er det vigtigere, at vi faktisk har en kontanthjælpsydelse, der yder og tager sådan hånd om dem, der har allermest brug for det. Og ikke, at de stadig har mindre end andre. Så hvordan kan uligheden formindskes, hvis den altså skal? Først og fremmest så slår rigtig mange bilag fast, at man skal gribe ind allerede fra barnsben. Da børn og de institutioner, de kommer i, det betyder rigtig meget for børnens fremtidige skole, altså hvor godt man klarer sig der, og ens uddannelse og job. Og det er et velkommen faktum, at hvis man har et godt job og en god uddannelse, så har man måske også et større netværk, og der er mindre sandsynlighed for, at man får et større alkoholforbrug, og desuden får man jo også flere penge. Så derfor er det vigtigt, at børnene kommer i nogle daginstitutioner, der har rigtig høj kvalitet, fordi det kan så sikre mindre ulighed slutligt. Det her forslag, det er et forslag, der sådan opererer på plan 1. Det vil sige, at det handler om chanceuligheden i samfundet, og hvordan vi sådan kan ændre den sociale mobilitet, og sådan gøre sådan, at alle os børn har lige muligheder. Desuden så er der både noget direkte, at man sådan direkte går ind og påvirker, hvordan daginstitutionen ser ud, men også noget vertikalt, det der med, at institutionerne de skal fungere godt for at bekæmpe ulighed. Desuden så fastslår bilag 4 også, at vi burde genafskaffe nogle fattigdomsydelser. I 2011 der blev fattigdomsydelserne afskaffet, og der kunne man så se, at det gik rigtig godt med uligheden igen, og Danmark igen blev et mere lige land. Så derfor er det altså bevist, at fattigdomsydelserne de skaber endnu mere fattigdom. Det her forslag det opererer sådan på plan 3, og det er et løsningsforslag, som sådan retter sig mod strukturen i den liberale verdensorden. Altså hvordan vi sådan går ind og sådan aktivt som samfund gør noget for det. Og det igen er det en direkte forøgelse af ressourcer, fordi man direkte går ind og ændrer lidt på de ydelser, som man får, og på den måde giver nogen nogle flere penge. Derudover så skal vi bryde den sociale arv. Ulighed det kan kun bekæmpes ved at forsøge at sikre lige muligheder for alle. Forudsætning for, at folk reelt får lige muligheder, at der er en vis økonomisk ulighed. Så igen er det altså, at vi skal sørge for noget økonomisk ulighed. Og der på det, for ligesom at sørge for at bryde den sociale arv, så er der forbrug for alle tre ressourceforøgelser. Altså der er både brug for, at netværket handler, der er brug for, at samfundet hjælper med nogle flere penge, og der er brug for, at de institutioner, vi er i, også sådan fylder nogle af beholderne op for at sikre ulighed. Så skal vi også have en nationalt koordineret handleplan på sundhedsområdet. Vi skal øge nogle priser på tobak og cigaretter, således at man igen måske ikke lige får sådan lyst til at købe det, eller man ikke har råd til det. Det er noget, man har opnået i Norge, og haft rigtig stor succes ved, hvor uligheden i sundheden er faldet, og flere mennesker simpelthen bare er blevet raske. Så igen er det en direkte forøgelse af ressourcer, fordi at det er
staten, som går ind og opererer. Og vi befinder os på plan 1, som handler om chanceuligheden, at vi alle sammen har samme chance for at klare os godt. Men hvorfor er det ikke en topprioritet for politikerne at bekæmpe ulighed? Regeringen kan undskylde manglende fokus på bekæmpelse af ulighed med disse argumenter. Først har vi læst bilag selv, der handler om noget med dynamikargumentet. Altså når der er ulighed, så får vi et incitament til også at yde en ekstra indsats på arbejdsmarkedet, og det øger produktionen til slut, hvilket bliver til gavn for borgerne, altså os. Så ulighed skaber også noget dynamik i samfundet, hvilket også for eksempel Eva Kjær har ude at sige. Så findes der 3 andre, der hedder investeringsuddannelsesargumentet og det moralske argument. Uddannelsesargumentet går ud på, at hvis der er ulighed i et land, så får det også folk til at sådan gerne at investere i det uddannelse, og så går man endnu mere op i det og vil gerne have en rigtig god uddannelse. Investeringsargumentet, det handler sådan om, at hvis der er ulighed, så får det også til at investere i nogle ting. Og til slut så er det moralske argument, det der med, at sådan, grunden til, at der er ulighed, det er faktisk bare et resultat af ens egne valg igennem livet. Desuden så er det rigtig vigtigt for staten, at hele landet er i vækst, og på den måde bliver det reelt lidt ligegyldigt, at de rigeste bliver rigere, og de fattige de bliver meget fattigere, så længe at det går godt for landet, og der er noget vækst. Der er også noget beskyttelse af velfærdsstaten og middelklassesborgere, som stadig skal føles, altså man får noget fra sine skattekroner, altså i det her noget for noget rationale. Altså som middelklassesborgere, så kan det ikke gå, at alle mine skattekroner, de bare går til, at de fattigste, og dem der er allersværest, kan få nogle flere ydelser, men vil også gerne selv stadig have noget for pengene. Så til sidst er der også sådan, det mennesker, der især var op og køre under valgkampen, det skal kunne betale sig at arbejde. Jeg har været lidt inde på det, men igen det der med, at der skal være et incitament til at arbejde, fordi at det skaber noget dynamik i samfundet. Og derfor skal vi måske genindføre nogle fattigdomsydelser, fordi hvis vi sænker ydelserne, så vil der være flere af regeringens argument, der vil komme i arbejde, fordi at man ikke kan klare sig på fattigdomsydelserne. Så slutligt kan vi konkludere, at der er flere måder at bekæmpe ulighed i Danmark på. Man kan fx hæve priserne på tobak for at klare noget sundhedsmæssigt ulighed. Man kunne afskaffe fattigdomsydelserne for at give folk et incitament til at arbejde. Og man kan også bryde den sociale arv, hvilket er sådan det helt store ting i forhold til venstrefløjen. Det handler selvfølgelig om, hvilken vinkel man ser det fra. Det måske ikke være alle, der var enige om, at det var en god idé at hæve priserne på tobak eller afskaffe fattigdomsydelserne for at ændre ulighed. Og det er også derfor, at det bliver sådan et komplekst spørgsmål, fordi der ikke er noget entydigt svar. Og hele tiden så bliver den her ulighedssag præget af de forskellige sådan, ideologier, der går ind og spiller. Vi kan se, at ulighed ikke er en topprioritet hos politikerne, og det ses eksempelvis i det her dynamikargument, incitamentsargumentet og investeringsargumentet.